1. 0 likes, og vi smider den her ud. Bye. Okay. Næste ting. 5 likes, og vi smider den her ud. Nej, 1 like faktisk. Ja, 1 like. Bare 1 like. Ja. Bye. Ja, vi stoler på jer. Vi stoler på jer. Vi får 1 like. Vi liker nok videoen selv, så den smider vi bare med det samme. 5 likes, og vi smider den her lort ud. Vi stoler på jer igen. Vi håber, vi får 5 likes. 10 likes, og vi smider den her ud. Og den har været sjældent, fordi der var sådan en nøglering i. Men ja, den er stadig ikke rigtig noget værd. Så. Jeg håber ikke, den rammer enhjørning, så den rammer puden. Ej. Den har også et spørgsmålstegn bag på. 5 likes, og vi smider den her lemmer ud. Den er mega cute. Okay, 3, Jeg elsker det. 2, 1. Ej, den landte. Nå, okay, den landte heldigvis ikke ind i hækken. Okay. Det her er sådan en af mine yndlings. Den er virkelig god. Det er en virkelig god dumpling, og den er ægte, så sådan det er lidt. 20 likes, Og vi smider den her ud. Og vi stoler på jer igen. Hallo guys, like lige den her Jeg video, vil have okay? mamma puden. Det er helt gratis, og sådan. Nej! Ej! den landte bare. Vi må håbe, at der ikke går hul til, hvis jeg taber den her telefon. Okay, den har vi haft i rigtig lang tid, sådan små. Den er faktisk virkelig, virkelig god. Den er sådan virkelig. Prøv at se, den former sig helt sådan. Ja. 30 likes, og vi smider den her ud. Det er godt, det der grønne med. Ja. Okay. Nu når vi helt op på 60 likes, og vi smider den her ud. Ja, okay. Okay. Hvor kaster du den hen? Helt derover? Skal vi gøre det? Jeps. Okay, så vi kaster den derover. Ja. Please 60 likes. Ja, please 60 likes. 100 likes, og vi smider glitter. dumpling ud. Glitter dumpling. Oh my god. Okay. Ej, giv os lige 100 likes, okay? Like for part 2. 100 likes for part 2. Ja, og hvis hvor den vi her, smider den der ud. hvis den her video får 100 likes, så smider vi den her ud. Og den er så virkelig god, og den er meget værd. Så. Man kunne ikke få glitter dumplings, og så fik jeg en grøn glitter, og jeg skreg lidt lidt sådan. Jeg ved godt, den er fake, fordi at i den her fake version, der kunne man få en lyserød glitter, og en blå glitter, og en guldglitter. Men den ligner seriøst en ægte, og den er stadig fucking god. Og jeg fik den grønne glitter. Ja. Vitterligt. Like for part 2. Så smider vi den her ud.